Jeg vil fortelle om høsten 1348. Ingen vittne har overlevd. Ingen historikere har skrevet det ned. Begyndelsen troede vi, det var vilddyr, som havde ude i områderne. Og så opdagede vi den ældgamle offreplads. Kjære bror, jeg har fået nyheder om, at du har anklaget for trolddomsvirke. Han har gjort sig skyldig i at mene frem underjordiske kræfter. Det eneste mi vil, det er at jage djævelen tilbage der han kom fra. Vi ved begge to, hvad draperne handler om. Broren er bandlyst. Han er fredløs. Han er død.